Hej Emil, og velkommen til vores lille debat. Jeg hedder David, og jeg er socialist. Det er jeg ikke, jeg er liberalist. Ja, Yes. jeg hedder Wilhelm, og jeg er socialist. Og vi skal i dag opstille en diskussion mellem en liberalist og en socialist omkring de interne og eksterne udfordringer, som velfærdsstaten ligesom står overfor. Ja, og jeg vil gerne starte med at forklare vores eksterne problemstilling, som velfærdsstaten står overfor. Og der har vi altså valgt at tage udgangspunkt i outsourcing. Og outsourcing går ud på, at man som virksomhed, som dansk virksomhed, vi tager selvfølgelig udgangspunkt i Danmark, flytter til andre lande, asiatiske lande for eksempel, fordi at man for det første undgår det danske meget høje skat, og derudover kan få meget billig arbejdskraft, og også undgå de høje afgifter, der er her i Danmark. Ja, og den interne udfordring, som vi har valgt, det er den, der bliver kaldt for den demografiske udvikling. Og ja, der er også nogen, der kalder den for ældrebyrden, og det handler egentlig bare om, at den demografiske, altså den danske befolkningsudvikling i de kommende år, kommer der til at være en stor stigning i procentdel af den ældre befolkning, og det vil sige, at der kommer flere mennesker, altså flere mennesker i den ældre befolkning. Og udover det, så kommer der også til at være færre i det, der bliver kaldt for arbejdsstyrken, som er ligesom at dem, der betaler skat ud fra deres løn fra arbejde. Yes. Og det betyder egentlig bare lige hurtigt, at der kommer til at være færre folk på arbejdsmarkedet, der skal forsørge flere mennesker. Bum. Og nu vil vi lige komme med vores sådan, Løsningsforslag. vores hovedpointer i forhold til løsningsforslag i forhold til de her to problematikker. Og vil du starte? Det kan jeg godt. Vi kan starte med ældrebyrden. En måde en socialist som mig vil kunne se en løsning på ældrebyrden, det vil være ved at de rige i samfundet skulle betale noget mere skat, så vi indfører en ny form for topskat, sådan at dem, der er rigest i samfundet og mest velhavende, de ligesom kan hjælpe de svageste, og dem, der har brug for hjælp, som de ældre nu har. Ja. Mig som liberalist vil modsat mene, at man burde privatisere og udlicitere de her opgaver til firmaer, så man i stedet opnår den bedste service til de her ældre. Ja. Så har vi også outsourcing som en ekstern udfordring, og set fra en socialistisk synsvinkel, så vil man mene, at alle de her firmaer, som prøver at outsource, at de skulle ligesom ind under staten, sådan at staten ligesom kan kontrollere produktionen og udbuddet og også rettighederne for medarbejderne, og at sikre, at der ligesom er nogle ordentlige vilkår og en ordentlig løn til de arbejdere, der arbejder. Ja, og jeg vil i stedet jeg vil modsat som liberalist mene, at man burde føre en nedskærelsesstrategi, og hvilket vil betyde, at der var lavere skatter og lavere afgifter, så det altså vil være meget mere attraktivt for de her virksomheder at ligesom forblive i Danmark, i stedet for at tage til et andet land for at undgå de her høje skatter. Nu vil vi begynde at modargumentere mod hinandens løsningsforslag, og et af mine modargumenter, der har jeg taget med et citat, som vi kan sætte ind her, og det lyder sådan her. I virkelighedens verden er der ikke både råd til at sænke skatten år efter år, og samtidig bevare velfærdssamfundet, som vi kender det. Hvad mener du om det? Ja, altså i og med, at der ligesom kommer færre penge i statskassen, og vi automatisk også vil bruge færre penge inden for det her område, så vil jeg i stedet mene, at man burde afhænge mere af sådan civilsamfundet og mere af de offentlige tjenester, og eventuelle relationer, de her ældre har, fordi at folk ligesom har flere penge mellem hænderne, og så må man i samlet flok hjælpes om at ligesom bære
de svageste i samfundet. Ja. Ja, jeg er dog ikke sikker på, at det er alle, der har de her gode relationer af de ældre, fordi der er mange, der er mange i den ældre generation, der siger, at de er ensomme og sådan noget. Så jeg tror at mere, at vi skal som samfund prøve at hjælpe de svageste, sådan at de også har nogen noget ligesom noget at leve på, sådan at det ikke bare er tjenester, fordi jeg tror ikke, det er alle, der har den mulighed. Så jeg synes mere, at vi som samfund burde, de rigeste burde betale noget mere skat, sådan at vi kunne finansiere de her ældres ældrepleje. Ja. Fint bud. Vi skal også lige, vi har også en statistik med, vi gerne lige hurtigt vil gennemgå. Den er her, eller den er et eller andet sted. Og den, der kan vi altså se, at det er antal firmaer, der har benyttet sig af det her outsourcing, og så er der nogle forskellige kolonner med forskellige farver, som viser nogle forskellige årstal. Og vi ser, at den grønne kolonne, den er fra 2018 til 2020, da Lars Løkke var statsminister, og den var på omkring 300 firmaer, der benyttede sig af det her outsourcing, hvorimod den altså er steget fra 300 til 415-420-agtig i 2021 til 2023. Så hvad mener du om det? Jeg mener selvfølgelig, at man burde få flere af de her virksomheder, der er begyndt at outsource, at de burde ligesom komme ind under, altså vi burde få flere virksomheder ind omkring statens kontrol, så vi kunne kontrollere, at de ikke søgte mod udlandet for at få billigere arbejdskraft, men vi ligesom også kunne hjælpe dem med at få nogle ordentlige vilkår, og dermed ville de så også bidrage til det danske skattesystem, som vi for eksempel kunne bruge på en anden udfordring som ældrebyrden. Ja, altså det er jo et fint bud. Der vil jeg med liberalistiske briller på i stedet mene, at man burde sænke de her skatter, så firmaer fik flere penge og ligesom blev belønnet for deres hårde arbejde, og man er ligesom sin egen lykkes smed, så jeg vil mene, at de skulle belønnes for deres hårde arbejde, og de har knoklet deres røve ud af bukserne. Ja, det var det, vi havde for i dag i den her diskussion mellem socialisten og liberalisten. Ja. Tak for i dag.